Så, og nu må jeg lave sådan en note. Så jeg må lave sådan en ny noteseddel. Det hedder Delhi Prize eller sådan. Jeg må lave sådan en noteseddel af. Det kan man altså ikke huske noget der. Så det var sådan set. At jeg har sat prisen 150%. Hvis det stadig gør, så skal man slette den rute, eller bare have to afgange om ugen. Ellers må jeg prøve med et andet fly, så må jeg prøve med sådan Saab. Et andet fly end den der fucker der. Så det er endnu mere mærkelige ruter. Så vi lige gemme den der. Og det er den der Boeing 717, der er ikke flere af dem nu. Og der skal straks prøve Bengaluru og Bangalore nu det hedder, og Hyderabad. Skal vi lige finde ud af, om den skal på der. Som mulig rute. Der er så ikke flere af dem nu. Så må lige lade det være. Jeg gider ikke mere nu. Så klokken her har sådan lidt høflig at kigge på det senere i eftermiddag. Og i aften og sådan. Så klokken er 2 på serveren. Prøv at se det. Vedligeholdelsen er sur. Det er simpelthen måske fordi. Prøv at se, hvad jeg lavede der. Den er 57%. Så jeg lavede det helt forkert, jo. Der. Så vil du have mig lige kigge på det senere.